I dag har vi fået en ny hund, som hedder Sigurd. Ja. Og se, der er den. Og er den flot? Vil du over til den og sige, hej Sigurd. Hej Sigurd. Bonk. Ej, den stødte ind i mig. Nej, den slikkede dig. Ja. Øj, nu løber han. Alt det løberi, din går. Du skal kigge på dig. Hey. Nu skal han tisse. Det var dejligt at tisse. Eller måske skal han lave en dog. Ja, det kan være. Og det kommer jeg også nogle gange til at sige. What is this dog water? Ja. Kender folk godt dog water? Ja. Det er ikke sådan et bandord. Men dogs, det er et bandord. Ja. Ved du hvad det faktisk er? Jeg siger bare ikke dog shit. Ja. Vi har også en regn på halsbånd, men vi optager det først, og når det er nat. Ja. Fordi i dag er det december. Er det allerede december måned? Ja. Det er den 17. december. Alle som kører og får julegaver og alt det andet. Ja. Og så har vi fået en hund. Den lavede lige dogpige. Ja. Ligesom der og bandord. Kakstokor, pipi. Han trækker mig. Jeg kan næsten ikke følge med. Men jeg elsker dig bare. Ja. Ej, kan du se, hvorfor der er en mørk stribe her? Det var der. Det er nogen, der har tisset, og så er det løbet ned ad vejen, ned ad bakke. Hvor han trækker. Han vil bare videre frem. Hvor vil han hen? Hvorfor vil han løbe? Hej.